Velkommen til chili-testen. Thomas og Marius, de har lyst til at prøve at smage en orange fresno til at starte med. Det er deres allerførste chili. Så gå i gang. Det er godt, og det er sundt. Kan I prøve den næste, drenge? Var det godt? Overhovedet ikke stærk. Jeg kan anbefale det til alle. Hvad med dig, Thomas? Spædbarn. Ej, det krasser bare lidt.